Stadion Rossi spiller 0-0 mod HB Køge. Hvordan vil du beskrive præstationen derinde i dag? Jeg synes, at defensivt står vi rigtig, rigtig godt hele kampen igennem, men offensivt formår vi ikke rigtig at skabe noget, så er det svært at vende. Men der er helt klart nogle positive ting, vi kan tage med fra kampen, men der er også, en del, der skal arbejdes på. Så det er lidt en ambivalent følelse, man står tilbage med fra kampen. Hvad er det, der skal arbejdes på frem mod Fredericia-kampen? Vi skal blive bedre med bolden, meget bedre med bolden. Vi bliver presset en lille smule, og så tør vi slet ikke at spille fodbold, og det går slet ikke. Var det dig en præstation i dag? Jamen, jeg synes egentlig, det var okay. Det var godkendt. Min fornemmeste opgave som forsvarsspiller er at holde den fra at score, og det formåede jeg og resten af forsvarskæden, og faktisk også helt holdet. Så på den tid er det vel okay, men jeg kommer ikke så meget med frem i dag, som jeg gerne selv vil, og får ikke lavet nogle afgørende ting op til.